mundtlige modul 3 handler om mængdeberegning. Vi skal beregne på carbonylklorid, også kaldet fosgen, som er en giftig gas, der blev brugt under 2. verdenskrig som et kemisk våben. Vi har et spørgsmål, der lyder, hvor mange gram diklor og hvor mange gram carbonmonoxid, der skal bruges til at fremstille 435 gram carbonylklorid. Og vi har hernede et skema, der viser de forskellige stoffer, deres specifikke molmasser, den totale masse, hvad vi har med at gøre, hvor mange mol vi har med at gøre, og så koefficienterne. Det første vi bliver spurgt om, det er om reaktionen er afstemt. Det kan vi se. Vi kan se, at det er alle koefficienterne er 1, og i det, at der er lige stor mængde mol, der kan vi se, at den er dermed afstemt. Og her står der underforstået 1 over det hele. Det første, man beregner, er molmassen for de 3 stoffer. Nu kan man beregne ved, at man kan finde kulstofs molmasse, oxygens molmasse og klors molmasse. Og så ud fra det kan man regne ud af, hvad molmassen for de 3 kemiske forbindelser er. Derefter kan vi beregne stofmængden for det færdige produkt carbonylklorid ved at vi siger N er lig med lille m over store M. Vi har en lille m her, som er massen af det, vi skal fremstille. Og så har vi den molmassen, og så dividerer vi massen med molmassen, og vi finder så dermed frem til, hvor mange mol af selve stoffet vi har. Og i det, at det er koefficienten 1, som vi kan se her. Vi har CO her, og vi er på den ene side af pilen, og vi har CO her på den anden side af pilen, og vi har en Cl2 her på den ene side af pilen, og en Cl2 på den anden side af pilen. Kommer det frem, at alle koefficienterne er 1. Altså, det hele går op på pilen. I det alle koefficienterne er 1, så ved vi, at i det at produktets molmængde er 4,398 er de 2 reaktanters molmængde også 4,398. Når vi nu har fundet frem til stofmængden for produktet og reaktanterne, kan vi bruge formlen, der hedder M, som er masse, er lig med lille n over gange store M. Og store M er molmassen, og lille n er stofmængden. Gør vi det, så finder vi, at vi har 123,19 gram carbonmonoxid og 311,81 eller 81 gram diklor.